Det er da lidt af et ridderslag, må man sige, for vores lille gruppe her i Aarhus. Ja, Jørgen Christensen Dalsgaard og hans fysikkollega Hans Kelsen har god grund til at være ekstra glade i disse dage. Deres forskning i stjernerne har givet ny viden, som bliver afsløret på en stor pressekonference, holdt af NASA og helt usædvanligt i Danmark på Aarhus Universitet. At NASA har valgt at lægge en pressekonference her i Aarhus, hvor vi offentliggør de første fantastiske resultater fra seismologidelen af Kepler-missionen, er jo selvfølgelig et tegn på og har årsag i, at man sætter stor pris på det arbejde, vi har lavet her. Kort fortalt går NASA's Kepler-mission ud på at finde planeter i andre solsystemer, der ligner Jorden og dermed muligvis indeholder liv. Men satellitten giver også en lang række præcise data på de enkelte stjerner. De to fysikere fra Aarhus Universitet har hentet den nye viden ud af de såkaldte stjerneskæl, som er vibrationer og svingninger i stjernens indre, der svarer til jordskæl her på Jorden. Både så får vi stjernestoffet tæt på, ned i laboratoriet, så vi kan studere dets detaljerede egenskaber. Og det er fordi Kepler-missionen måler sig præcist på stjernerne, at vi den her mulighed åbner sig. Og det vi nu kan sige, det er i meget, meget større detaljer, end vi nogensinde før har kunnet. Hvordan er stjernerne egentlig bygget op? Hvad består stjerner af? Hvordan udvikler de sig? Jørgen Christensen Dalsgaard arbejder med teoretisk fysik, og for ham har det været ekstra fascinerende at se, hvordan de teoretiske modeller faktisk ser ud til at svare til virkeligheden. Det er jo lidt fascinerende, ikke, at vi kan tage fysik, som vi kender fra laboratoriet, hvor forholdene er sådan relativt normale, kan man sige, og anvende den fysik på det indre en stjerne, hvor forholdene er fuldstændig ekstreme, meget høj temperatur, meget høj tryk, meget høj massefylde. Og så alligevel er den fysik, vi bruger, den ser ud til at give noget, der ligner rigtige stjerner. Aarhus Universitet er omdrejningspunkt for den del af Kepler-missionen, der handler om de seismiske undersøgelser, altså de såkaldte stjerneskæl. Projektet involverer ca. 400 forskere på verdensplan. Vi er både det sted, hvor man distribuerer data, og det sted, hvor vi har samlet de videnskabsfolks, i hvert fald deres arbejde, omkring at analysere de målinger fra Kepler. Vi har nu demonstreret, at vi rent faktisk kan lave de målinger, og det er så det, der gør, at de beslutter at holde pressekonferencen her.